co-op. Ja, og nu er KB Film taget til Aabenraa til Kruse Mølles julemarked. Vi er nu taget uden bys for at se noget nyt. Kan den holde ting? Ja, det ved jeg. Thank you.
Er hun det? Ja. Ja. Jamen, de er jo godt nok helt sjove. Ja. Jul på Grusmølle ved Åbenrå. KB Film har nu været på tur til Grusmølles julemarked i Åbenrå, eller ved Åbenrå.